Hej, det er Latterpon her, og i denne video vil jeg gerne lige vise dig, hvordan en auto email responder fungerer. Og det er sådan, at jeg har faktisk snydt en lille smule, fordi jeg har sat det hele op. Så I får ikke lov til at se selve opsætningen af det, men i det korte træk, så skal I forstå, at det her, det virker, men det kræver altså, at man i forvejen opsætter sit website og sit e-mailformular osv. og e-mail server sammen med hinanden, og det er alle sammen noget, som vi gør her inden for CMB Marketing. Det er et service, som vi gerne vil levere til jer, men i denne video, der vil jeg altså bare lige vise, hvordan det kan fungere. Vi er nu tilbage på healthyeatingtips.eu, som er et af mine websites, som jeg bruger til at demonstrere alt muligt med, og som jeg også tager ud med i forbindelse med små foredrag og oplæg omkring sundhedstips. Så jeg har lavet et page, en site her. Det er altså et administrationssite, hvor man skal bruge en kode til at logge ind. Og det fungerer selvfølgelig på samme måde med jeres. Nu har jeg allerede logget ind på mit administrationssite, og på dette site har jeg placeret mit e-mail formular, og på denne formular skal man indtaste specifikke informationer, som man nu ønsker skal være med på ens e-mail generator. Og den e-mail generator, den har jeg allerede sat op, og jeg vil ikke vise jer hvordan man gør det, men I skal bare forstå, at det er gjort sådan, at det ligger nu på en e-mail server på et andet koopereret site. Så jeg taster lige min e-mailadresse ind. Jeg tror lige jeg vil bruge en anden e-mailadresse. Jeg bruger den her latterponinjaron@gmail.com, og mit navn er der, og så tror jeg at jeg vil sætte den ind til en event. Et kommende event, det er et eventarrangement, der hedder Lifestyle 2014. Og så er der en knap her, der hedder send opfølgning. Og det er så en knappe, som gør, at min e-mail vil blive genereret. En automatisk e-mail vil blive genereret med alle de relevante informationer, som jeg lige har tastet ind. Og når jeg så klikker på den, så sendes der en e-mail helt automatisk til den e-mailadresse, der står på den formular. Så nu går jeg ind på min mailbakke, så skal jeg se, om den er kommet ind her. Så vi venter lige et par minutter. Så nu er den kommet ind på mine promoveringer, etikette, på min Gmail. Så lad os lige kigge på den. Og der står her helt automatisk, tak for sidst Latterpon, her med igen lidt update omkring fedtforbrænding. Ja. Og der er billeder her. Og man kan selvfølgelig sætte flere billeder ind, logo og så videre. Og her er relevante links, som jeg har sat op. Man kan også godt indsætte pdf-filer, hvad man ellers gerne vil sende ud til sine potentielle kunder, eller de mennesker, som har været involveret i det eventarrangement. Så det er sådan, at det fungerer, og det er sådan, at jeg har opsat min mailserver til at sende automatiseringer ud. Altså det vil sige, at der bliver helt automatisk sendt e-mail ud hver eneste dag eller uge eller måned, alt efter hvilken opsætning som man har lavet til den, og hvor mange mails som man har indstillet til at skal automatisk generere ud fra de informationer der bliver skrevet op. Og nu ligger der altså en mail her, men der kommer altså flere mails i løbet af denne her uge. Så på den måde så sparer man en masse tid med hensyn til opfølgning af sine potentielle kunder, eller de mennesker som man har været i forbindelse med til events og arrangementer osv. Jeg taster løbende kontaktinformationer ind på den her mailformular dagligt, ugenligt og månedligt, alt efter hvor mange arrangementer som jeg tager ud til. Og det er også på den måde som man kan netværke med hinanden. Det har gjort det nemmere for mig
at lave en opfølgning til alle de mennesker, som jeg kommer i kontakt med. Så det var så det for denne video, og i næste video, der vil jeg lige vise dig, hvordan du kan lave dine e-mails, hvordan du kan opsætte dine e-mails, eller hvad det er, du skal sende ud i det hele taget, når du laver de her e-mails opfølgninger. Så vi ses i næste video.